har vi en rose, som er belagt med 24 karat guld. Det er en rose på omkring 15 cm, og den er placeret i den her hårde træaske, som har en fin lukkemekanisme her foran. Nede i æsken, der finder du et bevis på guldets ægthed. Det, der er smart ved den her type rose, der har sådan en stabil æske, det er, at du både kan stille rosen i en vase, men du kan rent faktisk også have rosen til at blive liggende her i æsken og have den til at stå i et display, eller på et bord, eller på en reol, eller hvor du nu synes, at det passer rigtig godt.